Det var lige 10 strafslag for at bryde Broco. Broco. Så er der en ekstra præmie til tredjepladsen. Er det kun førsteplads nu? Ja. Så drejer vi om til, at der er ekstra præmie til førsteplads. Jeg vil have bællevin. Så lad det. Så må du fotografere. Han rød gang. Nej, overhovedet ikke. Hvad er det, mand? Ja. Nu skal du åbne og sprøjte ud og få dem alle sammen. Nå, jeg vil gerne have dem. Ja! Ikke nu! Skal vi sprøjte?